er vejen frem. Derfor er det vigtigt både for og i samfundet, at der er ligevægt og balance mellem mænd og kvinder. Derfor er det vigtigt at få den rigtige start i folkeskolen. Det er vigtigt, at børnene synes, det er sjovt at lære, fordi det øger indlæringen i de større klasser. Derfor vil vi gerne investere en masse tid og penge i de danske folkeskoler. Fordi hver en krone brugt på uddannelse er en krone brugt på at fremtidssikre dansk økonomi. SF mener, at der er behov for 2 klasselærere i alle 1. til 3. klasser i fagene dansk og matematik. Der er behov for, at man kan læse og regne i en tidlig alder. I Danmark betaler vi mere skat end de fleste, men vi har også et tryggere og mere retfærdigt samfund end de fleste. SF vil gennemføre en skattereform, som skal få den danske økonomi op at køre, men hvor der samtidig skal skat på forurening. Så kan vi gøre vores til, at miljøet bliver bedre. SF hilser meget begejstret på det nye finansskatforslag. Selvom den danske regering ikke ønsker at indføre finansskat, mener SF stadig, at det må betyde mindre af den blandt andet kortsigtede risikobetonet spekulation i den finansielle sektor. Vi er stolte af den danske tradition for sundhed, med princip om, at alle har lige muligheder for at få en behandling. Vi arbejder for et bedre offentligt sygehus, hvor det er lige meget, hvor man bor i forhold til hjælpen, hvor man skal have behandling her og nu. Derfor vil vi lave en ventelistemodel, hvor de mest alvorlige syge kommer først i behandling. SF arbejder for forebyggelse på alle niveauer. Vi har en ambition om, at danskerne skal drikke mindre og ryge mindre, spise sundere og få mere motion. Det kan blandt andet være afgørende for, at færre ender med stress. SF. Ligestilling er vejen frem.